Hey folkens, hvad så der? Lasse Vestergaard her. Eller Lasse med hatten, eller hvad det er, I nogle gange har lyst til at kalde mig. I dag, der skal jeg spille Final Fantasy Freddy's 3. Det spillede jeg også sidst. Jeg sagde til jer, at jeg gerne vil have 500 likes, hvis det var, at jeg skulle fortsætte på den her serie her, fordi jeg godt vil se, hvor meget af det I gerne vil have det ud på kanalen. Og sindssygt hurtigt, der fik videoen 800 likes på 24 timer. Så det er rimelig godt gået. Jeg har sat og læst jeres kommentarer, der var I kom med, I kom med alle mulige søde fifs og alt muligt, og åbenbart der den her karakter, der man kan se her, det skulle enten være en anden Golden Bunny, eller Springtrap, eller et eller andet, der er den nye animatronic, altså robot, i det her spil her, og ham skal jeg passe på, brugen det eftersyn, og ham der skal prøve at slå mig ihjel. Det her, det er mit første indtryk, eller hvad det er, man skal kalde det, fordi jeg har ikke spillet nat nummer 2 før, og derfor springer I ind i det her som en fuldkommen nybegynder. Jeg håber, I kan bære over med mig. Awesome news. First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. Hi. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction. Dude, that makes this feel legit, man. But I have an even better surprise for you. Hello. You're not gonna believe this. We found one. A real one. Really? Gotta go, man. Well, look, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man. Det vil jeg ikke høre. Hello? Åh, gud, det er den originale fun guy. Welcome to your new career as a performer / entertainer for Freddy Fazbear's Pizza. These tapes will provide you with much-needed information on how to handle / climb into / climb out of mascot costume. Right now, we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit. So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents, / injuries, / death, / irreparable and grotesque maiming can occur. First, we'll discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form. For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk towards sound cues. This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment / crowd-pleasing value. To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer. Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside. Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed. We will cover this in more detail in tomorrow's session. Remember to smile, you are the face of Freddy Fazbear's Pizza. Okay, så tror jeg, at telefonopkaldet det nu, det er over nu. De har fået en anden ny ting, jeg gætter på, at det er denne her sådan figur, der er her. Jeg fik at vide, at der var, at han reagerede på lyd, og det kan jeg også godt se, at hvis jeg spiller audio, jamen så holder han sig der, hvor at... så holder han sig på det samme sted, som det er, at han forsvinder kort. Jeg fik også at vide i kommentarerne på den sidste video, at... gud, han er væk. Kom tilbage! Kom tilbage til mig. Jeg hader kun dig. Kom nu. Kom tilbage, Bebe. Bebe, audio error. Jeg gider ikke nogen audio error, det gider vi ikke. Sådan der. Det var det, der var, jeg fik fortalt i den første video. Det første afsnit. Hold op, det tager lang tid at fikse det der. Okay. Åh, nu blinker det rødt alt muligt. Hvad sker der? Ventilation, okay. Jeg fik at vide i den første video nede i kommentarerne, at... der er en myg herinde. Det var ikke det, der var, jeg fik at vide. Jeg fik at vide at i den første video, at i kommentarerne fra jer, at... at jeg virkelig skal... Kom det ikke fra ventilatorskakten? NEJ! Hold den inde! Dobbeltklik! Okay. Er han så her? Kom herhen. Din frækkert, hvor er du henne? Hvor er du henne? Jeg kan ikke finde dig. Hej. Ej, jeg begyndte virkelig at blive bange nu. Jeg fik at vide i den første video i kommentaren, det bliver jeg ved med at sige, jeg kan bare ikke fuldføre min sætning, at jeg alligevel ikke kunne dø første nat. Var det ikke skakten? Video error. Jeg kan ikke lide det her. Jeg alligevel ikke kunne dø første nat, så da der var, jeg spillede den, og jeg blev så glad over, at der var, jeg klarede det, så fik jeg bare at vide, om jeg kunne alligevel ikke dø. Jeg er så
Jeg så dig! Jeg skider den største snemand lige nu. Jeg bliver her ved kameraet. Jeg skal ikke væk. Jeg gider ikke det her. Ah! Okay, han er lige der. Holy fucking shit. Kan jeg ikke få ham længere væk? Kan du ikke bare blive der? Bare blive der. Bare blive der. Jeg bliver her. Hvis du bliver der, så bliver jeg her. Nej! Bliv her! Følg lyden af min stemme! Klokken den er 5 a.m. Jeg skal fandme ikke tage at dø nu. Det er helt sikkert. Audi error. Okay, nu er han der. Den er 5 a.m. nu, jeg skal ikke tage at dø. Guys, vi gør det her. Første forsøg. Ja, jeg er skiden snem, mand. Så jeg noget om bagved. Ah! Ej, hvor er du creepy. Vil du ikke nok bare gå væk? Gå et andet sted hen og leg med dig. Jeg tror jeg kigger den anden vej. Jeg er bange for hvad der sker. Vil du ikke nok godt please gå væk? Sød ven, klokken den er 5 a.m. Ja! 6 a.m. Lad det! F*** dig, Golden Freddy, Golden Bunny! Springtrap, hvad f*** er du inde hedder? F*** dig! Ikke der fucking minispiller igen. Okay, denne gang her der styrer vi Det er Bunny, den her hedder, ikke? Nå jo, forresten. Jeg fortalte jer jo sidst omkring, hvordan det er, at jeg har sådan en kæmpe stor fobi for sådan gamle gyserspil, der som pixelerede lidt af den her, ikke? På grund af måden hvorpå, at der var, at mit facecam, det... Follow me, jeg følger ikke efter dig. Du slår mig sikkert også bare ihjel igen. Du var den samme fyr som før, ikke? Det tror jeg. Okay. Da der var, at jeg spillede det her sidste gang her, der mit facecam, det er jo herovre i venstre hjørne. Når det er, jeg redigerer den her video her. Og derfor der kunne I ikke se det, som var, at jeg kunne se her. Fordi, herovre i venstre side, der kan I se, at der er et hul i alt det der lille, eller blå, eller whatever. Og der stod der nogle tal og nogle bogstaver der. Men det kunne man ikke rigtig se så let i mit første afsnit, fordi det var mit facecam, det dækkede meget af det. Den her gang her, der er der ikke bogstaver og tal alligevel, men der ser ud til at være... Det der ligner kranier, eller det der måske kunne være sådan endoskeletons for de der maskiner eller animatronics der. Jeg er ikke... Flot, Lasse, du går ind i et bord. Ej, hvor er du dygtig, Lasse, gå ind i bordet. Follow me, jamen mine damer og herrer, det er det, som jeg vil lære her for Lasse med hans kanal af, det er, at hvis det er den fremmede person, der er iført lilla og tophat, fortæller dig, at du skal følge efter ham, eller hende, hvor jeg bevares, så skal du bare gøre det, fordi den person prøver slet ikke på at slå dig ihjel. Det der, det er resterne fra Golden Freddy, ikke? Altså fra sidst, ikke? Hvordan kan det være, at der er noget af det her, der sådan er barrikeret? Det forstår jeg ikke. Kan jeg klikke på det? Og jeg kan faktisk godt bruge musen. Jeg kan godt klikke på det, men det sker ikke noget. Hvad med musen? Kan jeg klikke på den? Hvad med dig, Freddy? Det ligner faktisk næsten, det her det også er et ansigt. Og her der er et ansigt, altså det kan du selvfølgelig se på grund af hans tophat. Jeg er bange for at gå herop, fordi sidst der... Ah! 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 Oj, jeg skal... Nej. Ikke træde net. Når jeg klapper i mine hænder, så ender jeg ude på hovedmenuen. Og så er vi ude på hovedmenuen. Jeg vil godt lige vide med det samme. Hvem er denne her animatronic eller robot eller whatever, der jeg kigger på lige nu? Hvem er det? Er det den, som jeg kalder for Springtrap? Er det Golden Bunny, på grund af, at den har de der ører, der ligesom Bunny har, men den bare gylden? Eller er det Golden Freddy, der mangler sin hat? Fordi folk de kunne ikke blive enige i kommentarerne sidste gang, og jeg vil godt lige vide det, fordi jeg gætter på, at det her det er sådan den robot, som der er hele træeren. Den er sådan centreret rundt omkring hele det her spil her. Så det vil jeg rigtig gerne vide, hvis der kunne skrive det til mig nede i kommentarfeltet. Ligeledes nede i kommentarfeltet, der må jeg også godt fortælle mig nogle tips eller tricks eller fifs til, hvordan det er, jeg klarer mig bedst muligt, fordi jeg vil jo sjovt nok gerne overleve i den her serie her. Jeg er ikke så glad for, at jeg tænkte, at de popper op i ansigtet på mig og laver høje lyde, men det kommer de jo sikkert til i fremtiden. Apropos fremtiden, jeg vil gerne bede om 750 likes.
næste gang, eller på denne her video her, for der skal spille nat nummer 3. Sidste gang, der bad jeg om 500 likes, men på 24 timer, eller mindre end 24 timer, der ramte de 800 likes. Så hvis jeg ikke bliver ved med at holde den samme fart, som der I også havde sidste gang, så går der kun en dag, før der skal til at optage det nye Five Nights at Freddy's 3 afsnit til jer. Nu ved I selvfølgelig ikke det her, men jeg sidder faktisk og optager det her klokken 10 minutter over 3 om natten. Det er så, det er fredag, at der den her video her, den kommer op. Så nu skal jeg sætte mig til at sidde og rendere den alt muligt andet, så den kan komme op til jer. Men så kan I tænke på, at den her video her, den er frisk lavet. Og den kun er sådan 12 timer gammel eller andet. Hvis jeg ikke tror på, man kun den er med, at klokken den er lort natten, så ved jeg ikke, hvorvidt eller ej, at jeg ikke kan se her på mit ur, at den rent faktisk er så meget. Men jeg kan være forsikret omkring, at klokken den er lort lige nu, og... Det var en rigtig, rigtig god idé, at jeg sådan sidder hernede og råber og skriger, sådan så det er, at jeg vækker alle andre i huset. Anyway, 750 likes, det synes jeg godt, det vi kan sige. Jeg vil også gerne lige sige tusind tak for den kæmpe store respons, jeg får af på mine videoer. Jeg er helt tosset med, hvor meget af dag reagerer på det. I smider mig masser af kommentarer, I smider mig masser af likes. Og der er rigtig mange af jer, der abonnerer på min kanal, sådan så I kan følge med på den her serie her. Og derfor håber jeg, at I støtter op omkring den og giver den en masse likes. Som så er det, at jeg er nødt til at udsætte mig selv for den her nat nummer 3 her næste gang. Men ved du hvad? Det er, jeg skal ikke kun sidde og sige tak til jer og alt muligt. Nu er jeg nødt til at finde ud af, hvorvidt eller ej, da jeg vil ramme de 750 likes. Og så vil jeg læse alle jeres kommentarer, da I skriver dernede. Og jamen indtil da, så må I huske at klikke subscribe, eller abonnere som det hedder. Så du får en notifikation næste gang, da jeg lægger video ud. Men med det sagt, så er der ikke så meget mere at sige. Så, pøj pøj folkens.